Hola! Velkommen til mit Barcelona. The Christmas time edition. Jeg har været i Barcelona og boet her i omkring 3 måneder nu. Og jeg har jo besøgt, været udforsket byen meget, og jeg synes, der er virkelig mange gode områder her. Og jeg tror faktisk, at jeg har fundet mit yndlingsområde nu. Det er det her sted, hvor jeg står nu. Jeg ved ikke, om I kender det. Det er lidt en hidden gem, føler jeg har fundet, ikke? Jeg ved ikke lige, hvor der er så mange her i dag. Det plejer der ikke at være. Den hedder La Rambla. Det er skønt, der er. Prøv at finde på min yndlingsrestaurant herovre. Okay. Jeg shopper også meget her i Barcelona, og jeg synes især genbrugsbutikker. Jeg har virkelig prøvet at finde ud af, hvor det ligesom var det fedeste genbrug. Jeg tror faktisk, jeg har fundet den bedste, som er lige rundt om hjørnet her. Og se, hvor fedt det er. Og alt for 1 euro. Det er så billigt her, og man kan da få magneter her og alt muligt. Jeg elsker det. Det smager i Barcelona.